Stående fjederhop på stedet. Begynd. Rilstrin på stedet. Venstre fod i udgangsposition. Sæt. Hofter fat. Begynd. Arme ned. Stående vridning og fejesving. Arme i udgangsposition før. Til venstre side. Begynd. Arme ned. Stående sideudfald med løft til lodret. Til venstre side. Begynd. I langsiddende stilling. Ned. I ret krogsiddende stilling. Op. Kropvridning med armsving og lette håndklap til venstre side. Begynd. Gymnasterne i rundkreds. Op. Klar til at danse i skoven skulle være gilde. Til venstre side. Begynd. Skoven skulle være gilde, han koste bjørnere. Skoven skulle være gilde, for han nøje sine børn. Og alle fugle slung, og alle er sung. Så snart som løkken giver sin venner, så snart som løkken giver sin venner. Fremme i 1960'erne skaber samfundets hurtige vækst og forandringer behov for ny arbejdskraft. Kvinderne gjorde for alvor deres indtog på arbejdsmarkedet, alt imens kønsrollerne blev sat under debat. Kvindekroppens frigørelse slog igennem overalt. Arbejdstiden blev nedsat, og fritiden kom til at fylde meget i den enkeltes liv. Idræts- og gymnastikorganisationerne fik efterhånden mange konkurrenter. Men trods at gymnastikken fik konkurrence fra andre idrætsgrene, så blev mange kvinder ved gymnastikken, der ligefrem ekspanderede. Inspirationen til de nye bevægelsesmønstre kom især fra jazzen og den rytmiske musik, der sammen med den nye kropsnære beklædning ændrede gymnastikkens udtryksform.